Men vi kan jo ikke alle sammen komme tilbage til den tid, hvor vi selv skal ud og slagte dyrene. Men vi kan prøve at lære folk, hvordan de skal bruge deres ting, og vi kan prøve at kigge på, hvordan man har gjort tidligere, hvor man kunne det der. Så nogen som os, kulturhistorikere, synes jo, det er sjovt at lege gamle dage, men det er ikke nødvendigvis det, vi skal have folk til. Men vi kan prøve at vise, hvordan man gjorde dengang, man var rigtig god til at bruge råvarerne. Det kunne måske give en eller anden idé om, hvordan give folk en oplevelse af nutiden, som er spændende, hvor de pludselig ser noget nyt, men måske kan vi også få dem til at lege lidt og blive mere kreative i fremtiden. Det, jeg synes, der er det allervigtigste ved det her, det er, at vi behøver ikke få alle mennesker til at gå hjem selv og arbejde med tingene. Men vi kan måske få nogle kritiske forbrugere, og hvis vi som kulturhistorikere eller madfolk kan lære folk at blive kritiske forbrugere, så er vi kommet rigtig langt. Og ind og se i køkkenet, og så kigger vi på materialet, og så går I ud og vasker poser bagefter. Nå, det er klart. Jamen, jeg venter. Ja. I så fald... Jeg ved med sikkerhed, at jeg rigtig gerne vil arbejde med is. Men du vil gerne arbejde med grøntsager, ikke også? Grønt? Ja, godt. Så er der nemlig der er salat med krydderurter for eksempel. Ja? Du vil gerne, og du vil gerne? Ja, okay. Er du med? I to. Hvad har vi mere? Vi har forår med... Ja, vi skal lige tage syltemælk med marineret bær. Ja? Er der andre på syltemælk med marineret bær? Vi skal have en svensker. Det kan du ikke klare. Du har lukket dig på det, der er. Ja, fint. I to. Fint. Er der nogen, der ikke har nogen opgaver? Nå, vi får hjælp af mig. Hvis det er, det er meget. Ja, der er ikke ret meget arbejde i den. Ja, fint. Okay, så har alle fået. Hvem har I fået? Du har slet ikke fået noget. Ja, Jons. Jag kan vara med där. Jamen, du kan være med på suppen. Okay, godt. Hvidløg skal vi over. Nej, det tror jeg ikke. Nej, fordi det Just det, att man inte är ute att alltid vi har ju tillstånd för det. Ja. Og man kan sige, man har taget det så kort med ja, der sætter på. Altså, jeg vidste, at der ikke var så meget tid. Men det er meget, meget svært at lave musik for et mæle. Man skal faktisk kan ret. Hvis man ikke har et køkkenpersonale og sådan... Är det någon som har lite peppar någonstans? Finns det peppar någonstans? Peppar! Kanske där inne. Ja. Ja, den hade inte separat.
Vad är det ni gör för någonting? Vi gör en sallad. Oerhört komplicerat. Räcker inte detta? Ja, det är gott. Ah. Vad har du nu gjort för någonting här? Vad jag har gjort? Ja. Jag har sköljt spenat och sen har jag kokt det ihop med russin, mycket lök, rödlök och så salt och peppar, olja, vinäger och socker, sa jag det. Ska det koka ihop och bli mjukt. Jag tror det var det hela. Och du är mästerkock? Ja. Ja. Mästerkock på Trelleborgs museum. Ja. Och det här är alltså rätten? Det är rätten, ja. Varmrökt lax med spenatstuvning. Nej, spenatsallad. Det ser inte så där gott ut. Nej, det ser lite morot ut. Men det kanske är gott. Lite färglöst. Ja. Det är det. Har du provsmakat? Ja, det har jag. Ja. Det gick att äta. Det må I blive selv om. I kan lave en op og en ned, hvis det er det. Okay, det var fordi jeg læste den, som om den skulle ned om farsen. I opskriften. Jamen altså, det kan man jo gøre, som man har lyst til. Altså, men så det har jeg bare skrevet selv. Det er ikke sikkert, det er det rigtige. Altså. At dengang ville det, man havde lavet en gryde af dej, og så vil man have lukket dem sammen på den der måde. Ikke? Ja. Da vi ikke laver en gryde af dej, fordi vi har så det er musik. Ja, det ser man. Fedt. Kyla ner upp till 102. Ska jag ställa dem där borta istället? Ja. Ja, okej. Men jeg tænker, du skal blive ved. Ved I hvad? Jeg foreslår, at I starter med at gå op og tage en smule suppe. Så går vi over bagefter til de hårde domme. Men I går ud og tager en ske derude og en skum suppe.